Ja, jeg synes, man er altid ærgerlig, når man er så tæt på at blive afgjort i straffespark. Der er så mange ting, der kan ske. Jeg synes virkelig, vi giver dem kamp til skrejen, og jeg synes, vi får rigtig mange fine chancer. Vi kreerer alt det, vi skal, og så forskellen i dag, det er bare lige, at de scorer på langstud på 25 meter, og vi ikke lige får prikket dem derind. Så alt i alt synes jeg, vi lærer en sindssygt god indsats, og vi kan godt være stolte af det, vi har præsteret i dag. Det betyder 0% med den trup, vi har. Vi har så en stor og bred trup, at uanset hvem vi sætter på banen, så er der højt niveau, og det synes jeg også, man kunne se i dag. Der var måske 4-5 ændringer i startelveren i dag, så niveauet det faldt ikke på noget tidspunkt, og vi spillede som om det var et første divisionshold, vi selv var. Så det synes jeg er kæmpe cadeau til alle, der er kommet ind, og de rotationer, vi har lavet, så det betyder ikke noget som helst. Ja, men det er så fedt at se, at der kommer mange på vores akademi op, og de tager ansvar, de tager teten. Det er overhovedet ikke tydeligt at se, at det er nogen, der ikke har så meget anden divisionserfaring. Så det er fedt at se nogle sultne unge spillere, der bare giver den gas, og de gav den kamp til stregen et par første divisionsspillere, så det synes jeg er stor cadeau til dem. Nej, altså det er lidt som vinden blæser. Altså det kan gå alle veje. Adam han gætter rigtigt 2 gange i streg, og dem har fået han lige fingrene på. Så er der den sidste bold, som ja, vi kan jo se den derinde, men den dømmer bolden så ikke ind, eller dommeren ikke ind. Så det er hvad det er. Det er svært at forudsige de der straffesparkskonkurrencer, men jeg synes alt i alt, så kan vi godt være tilfredse.